Vi har fået start nummer 34, Charlotte Jørgensen og Lars Paletto på banen. Start nummer 35, Sandra Hansen og Redwood holder sig klar. Dernæst start nummer 36, Marie Lunding Hansen og Kodan. Thomas Hovgaard og Kendra sluttede med 0 fejl i tiden 75,22. Lars Paletto på banen med Lars. Good. Yes. Yes. Jo, den kommer. Jeg tror, det er med at filme med hende selv. Yes. Goddag, goddag. Nu sammen, Lotte. Ja! Woo!